Kære alle sammen. Nå, det kan da høres. Kære alle sammen. Det er en stor fornøjelse for os her i Slagelse at have mulighed for at sige hjertelig velkommen her til Bibliotekspolitisk Topmøde 2017. Og jeg vil egentlig sige, at vidensniveauet, de stiger jo kraftigt her i Slagelse. Lige på det tidspunkt, hvor jeg siger vidensniveauet, det stiger kraftigt et par dage her i Slagelse. Nu har vi fået besøg af så mange kloge mennesker og store ånder fra det ganske biblioteksland. Vi har glædet os til, at I skulle komme. Der er også en masse politikere, jeg ved ikke, om det trækker. Ej, jeg trækker det den anden vej. Nej, det gør det ikke. Spøg til side. Faktisk er vi i Slagelse ikke uvant med det med at have store ånder på besøg. Som nogen af jer måske ved, så er Danmarks store og verdensberømte eventyrdigter H.C. Andersen. Han har jo netop gået i skole her i Slagelse. Og i et brev til B.S. Ingemann omtalte han byen på følgende måde. Slagelse, som jeg ikke blot for rimets skyld har kaldt Slagelse. Ja, det var hårde ord. Og vi håber ikke, at I vil opleve jeres to dage her i kommunen som en plage. Der er nemlig et meget, meget spændende program foran jer. Det har I nok noteret jer. Og vi har to projekter, vi godt vil vise frem for jer. Der skal jo noget lokalt vises frem på de her store arrangementer. Det er Ny Trelleborg og Designing Your Life. I kan rigtig glæde jer til det, for det bliver vist derude siden af. Vi vil i hvert fald modtage jer med stor gæstfrihed, åbne arme, ligesom H.C. Andersen også blev det, da han kom tilbage i 1822, var det. For det var bestemt ikke Slagelse og byens indbyggere, der plagede vores kendte eventyrdigter. Nej, det var jo skolen med trapperiet og ikke den ikke særlig pædagogiske rektor. Meget er sket i Slagelse siden da, også de seneste år. Vi er faktisk i Slagelse Kommune inde i en udvikling, hvor vi både får flere arbejdspladser, vi får flere virksomheder, vi får ikke mindst flere borgere her til Slagelse Kommune. Og vi er faktisk oppe på 1500 nye borgere her inden de sidste to år. Så det er jo rigtig fint. Vi bilder os også ind, at grunden til, at folk flytter til Slagelse, udover selvfølgelig, at vi er universitetsby og en masse andet, og ligger på Alfarvej. Så bilder vi os også ind, i hvert fald nogen af os i udvalget, at vi er med til i kulturudvalget, at sikre, at der er nogle rigtig gode, forskellige gode aktiviteter, som kan bidrage til de her ting. Og der vil jeg blandt andet nævne, at noget af det, vi har fået sysselsat her i seneste års tid, det er fokus på talentudvikling. Vi har to skoler, som har særlige tilbud på kunsttalent og på idrætsudøvelse. Og vi har indført talent- og eliteordning, der blandt andet indeholder morgentræning, hjælp til strukturering af hverdag og mentorordninger. Alt muligt hjælp på dem, der går på de videregående uddannelser, så de kan dyrke deres idræt, samtidig med, at de passer deres skole. Vi tror på, at det er noget, som har et rigtig godt potentiale. Dem, der kan og vil, de smitter rigtig godt af på andre målgrupper. Og vi har så også fået det stempel, at vi er blevet Team Danmark Kommune, og det tror vi også på i Slagelse, at det kan hjælpe godt til både til branding og på bosætningsdelen. Men vores kultur- og fritidsliv rummer jo langt, langt mere og andet end talent og elite. Vores tilbudskatalog inden for kultur og fritid er fyldt op. Så uanset hvilke blade man vender, så er der noget for enhver smag. Både for børn og for voksne, for borgere og besøgende. Vi er begunstiget at have nogle meget driftige kulturinstitutioner, kulturforeninger,
der har fingeren på pulsen, og med varierede kulturoplevelser hele året rundt. Kort skal nævnes, blandt andet at vi har Sankt Mikaels nat, som er den største kulturnat uden for København. Vores kulturinstitutioner og kulturelle foreninger samarbejder med skoler og dagtilbud, ungdomsskoler, professionelle kunstnere og i hele taget er med bidrager til, at børn og unge i en tidlig alder kan få smag for kulturen, så de forhåbentlig kan blive gode forbrugere og gode producenter, måske også nogle af dem på de områder. Vi har for eksempel et samarbejde med vores kulturcykel, hvor studentermedhjælpere fra forskellige kulturinstitutioner cykler ud for at udvikle ungdomskulturen og gøre kulturen mere indbydende for de unge. Jeg skal også lige kort nævne, at når I kommer til Slagelse, så er der måske nogle af jer, der har lagt mærke til, at der er et stort brugt skilt ude på motorvejen. Nogen, der har set det? Hvad står der der? Der står Trelleborg. Det skal jeg også lige slå et slag for. Det kommer jeg også lige til at høre. Uden, jeg håber ikke, det bliver en plagelse. Nej. Men vi vil lige slå et slag for det, fordi det er vi jo pæve stolte af. Vi har sat 25 millioner kroner af til at få udviklet et rigtig moderne videnscenter derude, og vi samarbejder med Nationalmuseet, og det ser rigtig, rigtig lovende ud på mange måder, fordi at det er sådan, at vi har, hvad skal man sige, vi har fået en meget fin Oscarpris på arkitekturen derude også, sådan så at vi tror virkelig på, at vi kan få det helt op i øverste level, så det er noget, der virkelig kan tiltrække nye turister hertil. Så ny Trelleborg, et stort slag for det. Men sidst, ikke mindst, vi er jo samlet her sammen med biblioteksfolkene. Og vores biblioteker har en rigtig stor og vigtig rolle i kommunen. Ikke mindst i at gøre vores egne borgere klogere, rigere på oplevelser og mere aktive. Det gør de blandt andet ved samskabelse med borgerne og ved at tage deres opgave alvorligt i forhold til at være det sted, hvor borgerne kan forholde sig til, som sker i vores kommune. Hvad det er for en kommune, eller hvad er det for en provins, vi har? Og hvorfor er du en del af det, og hvordan er din forhold til den provins, du bor i? Det er nogle af de resultater, I kan se i den her meget fine udstilling, vi har herude. Og vi vil bede jer om at tage stilling til, hvad jeres provins betyder for jer. Der er nogle små opgaver. Gå ind og prøv at være med til det. Og det er netop det, vi synes, biblioteket også skal være et sted, hvor vi som borgere kan mødes og forholde os til lokale, nationale og de globale forhold. Det gør vores biblioteker gennem litteratur, debat, oplæg, formidling, oplevelser. Ligesom det sker gennem film, læse- og lytteklubber, forfatterskole, lektier, IT og litteraturcaféer, historiefortælling, at man kan blive helt stakkerne, jeg sågar også rollespil for børn og unge. Her til sidst vil jeg gerne sige tak, et stort tak til personalet, som jeg kender lidt til her i Slagelse i hvert fald. De har ligget vandret for jer for at komme til at klappe, nu vi har fået så fornemt besøg, som vi har. Og I har jo en rigtig stor betydning for vores kommune, og jeg håber meget, at nu I er kommet hertil, så har vi sikret, at vejret bliver bedre i eftermiddag, kommer solen frem, og så skulle det blive et herligt, herligt weekend også. Så endnu en gang hjertelig velkommen til jer alle sammen. Jeg håber, I får nogle gode oplevelser i dag her hos os, uden for mig plagelse. Tak for mig.